I dag skal vi arbejde med skudfinte, en klassiker. Skudfinten bygger på, at man signalerer et spark og undlader spark selvfølgelig og trækker bolden ud af. Man signalerer et spark indad mod modstanderen. Forhåbentlig hopper han på den og må prøve at beskytte sig selv for så at trække udenom modstanderen modsatte retning. Rent konkret så kører Louis her med sit højre ben, kommer kørende mod mig, signalerer et spark, bruger venstre ben til at sætte af på for at komme afsted med sit højre ben med bolden.